Velkommen til Gustavs eksperiment med gassers egenskaber. Hvad sker der, når en beholder bliver opvarmet et par sekunder? Det skal vi finde ud af. Her kan vi se, hvad der skal være konstant. Temperaturen eller volumen, trykket eller ingen af delene. Temperaturen har vi heroppe. Nu skal du opvarme beholderen. Står det i opgaven et par sekunder og forklare, hvad der sker med trykket. Ja, sætter temperaturen lidt højere op. Jeg holder den lige heroppe, sådan. Der kan vi se, at noget pumper noget luft ind, noget gas ind, og vi opvarmer. Når beholderen bliver varm, så stiger trykket også. Og det giver mening for formen over de algestigninger. Det siger, at trykket gange volumen er lige med en konstant R, gange med stofmængde N, gange med tilvækst i temperaturen. Hvad sker der nu, hvis det er, at man gør volumen af beholderen mindre? Hvad sker der med trykket og temperaturen? Ifølge formen, så viser det sig, at trykket stiger. Der gør man det. Og det gør temperaturen også selvfølgelig. Ifølge formen PV eller P gange V lige med N gange stor R gange stor T. Og hvad sker der nu, hvis det er, at man holder volumen konstant og pumper flere partikler ind i beholderen? Vi starter lige forfra. Volumen er konstant. Pumper flere ind. Flere molekyler ind. Flere atomer ind i beholderen, mens volumen er konstant, og flere partikler kommer derind. Hvad sker der så? Jeg stikker noget varme. Jo, jeg pumper noget flere. Det vil sige, at stofmængden bliver rent faktisk større. Og trykket bliver dermed også større. Hvilket igen giver god mening. Ifølge formen P gange V lige med N gange R gange T. Tak for nu.